Der bliver stadig færre steder i Aalborg, hvor man kan færdes uden at blive optaget af et overvågningskamera. Det er nemlig langt fra kun private virksomheder og forretninger, der filmer. Aalborg Kommune holder også et vågent øje med skoler, biblioteker, sportshaller og genbrugsstationer. Her i vagtcentralen på Beredskabscenter Aalborg har man adgang til 310 kameraer, der overvåger en stor del af kommunens bygninger. Herfra kan medarbejdere kigge med, hvis der er behov for det. Når man modtager en tyverialarm, kan man lynhurtigt gå op på videoovervågningssystemet, trække den pågældende lokation frem og live se, om der foregår noget. Det er vagtcentralen. Optagelserne fra de mange kameraer bliver også gemt centralt hos Beredskabscenteret, hvis der skulle være brug for at kigge på dem senere. Og denne form for central overvågning er ret unik. Det unikke ved vores system, det er, at vi har tingene centraliseret på centrale server, hvor sikkerheden på den i forvejen eksisterende sikkerhed er overført på vores videoovervågningssystem. Og det er i princippet udelukkende os, der har adgang til optagelser. Så vi fritager rent faktisk de lokale på institutionerne. Vi fritager dem for ansvaret i henhold til Datatilsynet og persondataloven. Den centraliserede overvågning i Aalborg kan måske få kritikerne til at løfte brynene, men der er tværtimod grund til at føle sig mere sikker som borger, mener Beredskabscenteret. Det er fordi vi har de centrale server, hvor sikkerheden er i orden. Vi har vores eget lukkede netværk, og vi har helt klare procedurer for, hvem der må tilgå optagelser, hvem der må gennemse optagelser, og hvem der må udlevere optagelser. Der er ingen, der hverken må eller har interesse i at hverken følge dig eller se på dig. Faktisk har man sikret sig, at man ikke kommer til at overvåge det offentlige rum. Der er ikke nogen, der har nogen som helst interesse i, at vi sidder og kigger ind i deres have. Så de områder, hvor der var mulighed for det, de er blevet maskeret ude i kamera. Så vi kan ikke fjerne det. Vi kan tage et eksempel her, fra den her skole her, og så sige, jamen det område, vi ser her, det er skolen. Det herovre, det er privat område. Og det kan vi simpelthen se, det hele er skraveret ude på fortov også. Så vi har ikke mulighed for at se, og det kan ikke fjernes. Og overvågningen virker. Nogle af de store problemområder, vi har haft, der har vi en meget, meget tydelig effekt på, at når videoovervågning bliver etableret, så stort set stopper problemerne. Kan du give et eksempel? Jeg giver et eksempel på trekanten Aalborg Øst, hvor vi havde meget massive hærværksproblemer, lige fra simpel hærværk, store rudeknuserier og til stedet ildspåsættelse, hvor vi har opsat faktisk kun 5 kameraer. Og efter de kommer op, er problemet stort set svundet. Og så skal vi en tur til Østerild, hvor Vestas og kinesiske Envision